Har du nogensinde låst dine nøgler inde i bilen? Det sker altid på det værste tidspunkt. Men bare rolig, for der findes en helt speciel slags helt, der kan redde din dag. Låsesmeden fra biloplukning.dk. Forestil dig sand magi fra låsesmeden, der kan åbne biler uden en eneste ridse eller ødelagt lås. Det er sådan lidt det special værktøj, som biloplukning har. Med værktøjstasken fyldt med special dirke og låsesmed udstyr, kan vi åbne din bils lås, og du kan komme videre hurtigere, end du kan sige, se sammen, luk dig op. Vores låse troldmand er altid klar til at hjælpe dig hele døgnet. Så ingen grund til panik eller at smadre et vindue. Bare et enkelt opkald, og så er den professionelle og rolige låsesmed på vej til dig. Vi kører oplukning hele døgnet, for at forvandle en trist situation til en nem og hurtig oplukning. Husk, at når du er låst ude, så er biloplukningen på vej til dig. Ring nu, og tak fordi du så med på vores video.